Søren. Hej Mikkel. Jeg ved godt, I er uforvandlet til det der salatsmøde der, men jeg står og laver mad til alle sammen. Vi skal have kylling. Og jeg tænkte på, du havde en eller anden opskrift, I brugte det sidste år, havde du ikke? Jo, det er... Øjeblik. Ja, bare sig lyt. Jeg lytter. Ja. Har du ordnet halefoden? Og hængestroppen? Ja, jo, bare... Halefod, hængestrop! Ja. Op, du skal ophale. Ja. Husk, at kryds på lange ben er bedre end de helt korte. Vi skal tilbage til start. Nej, det gider jeg altså ikke.